Sidder du som leder og oplever, at du har nogle udfordringer inden for kommunikation, konflikthåndtering, det at afholde medarbejdersamtaler, eller bare det generelt at stå stærkere og mere autentisk som leder, så er styrkelederuddannelsen det rette for dig. For denne her uddannelse lægger op til, at du som leder bliver bevidst om dine egne styrker, altså det, der er iboende i dig. Ikke det samme som kompetencer, for dine kompetencer har bragt dig et langt stykke af vejen, og formentlig også været katalysator for, at du har nået den position og den rolle, du har den dag i dag. Derfor er det vigtigt at tænke, hvordan kan jeg arbejde mere forebyggende med trivsel og mening og velvære i min virksomhed og med mig selv og med mine medarbejdere. Så det at arbejde styrkebaseret og tage en styrkelederuddannelse er at arbejde forebyggende. Det er at arbejde med, hvad kan vi gøre mere af, som vi gør godt allerede den dag i dag. Men for at arbejde forebyggende, så lægger det et krav og stiller det et krav til dig som leder om, at du kender dig selv, at du kender dine styrker. Når du kender dine styrker og har opnået en bevidsthed og en indsigt i dig selv, kan du stå mere autentisk og stærkere som leder.